Hvad nu, hvis vi fortæller dig, at du slet ikke behøver at vælge mellem pris, kvalitet og hurtig levering, når det kommer til køb af nye vinduer og døre? At du faktisk kan få alle tre. Lyder det for godt til at være sandt? Besøg klarvinduer.dk og se selv. Vi har bygget Klar Vinduer på 3 grundværdier: overkommelige priser, kvalitet og hurtig levering. Denne unikke kombination har allerede givet os et ry for at tilbyde den bedste værdi for pengene på det danske marked. Hvordan gør vi det? Vi dropper de fordyrende mellemled. Processen starter i vores førsteklasses online shop, hvor du kan skabe dine egne unikke produkter ved at tilpasse alt fra profilerne til forskellige små detaljer. At afgive en bestilling er super nemt og tager ikke mere end 10 minutter. Da du køber direkte fra os, bliver der ingen ekstra omkostninger føjet til slutprisen, for der er intet salgspersonale at betale. Samtidig tillader det os at sende dig nye vinduer og døre direkte fra vores fabrik til dit dørtrin inden for blot 3 uger, og at overvåge hele processen fra start til slut. Vores kundeservice vil altid holde dig opdateret. Med Klar Vinduer behøver du ikke at gå på kompromis, når det kommer til at købe nye vinduer og døre. Hvis du er på udkig efter produkter af topkvalitet, overkommelige priser, hurtig 3 ugers levering, så besøg klarvinduer.dk og afgiv din bestilling og nyd den enkle proces. Sagen er klar.